indstiller du din Sparta altid. Det første, jeg vil anbefale, det er, at du finder din sadelhøjde. Den rigtige sadelhøjde, den får du, når du har din fod ned i bunden. Altså det er pedalen ned i bunden, så skal du have et lille knæk på dit knæ. Du må ikke have helt strakte ben. Så kan du lave knæskader. Du gør det, at du skal jo bruge tre nøgler. Jeg har en 3'er, en 4 og en 5'er. Og når du skal have din sadel op, så skal du bruge størrelse 4. Så løsner du, det passer ikke, hvad jeg siger. Du skal bruge nummer 5. Så løsner du den her. Og finder din sadelhøjde. Du kan jo også på nogen Sparta finde en, hvor der er affjedring i. Så sidder den her nede i bunden med en 6'er. Og der kan du stramme den, hvis du vil have den hård, din affjedring, og løsne den, når du vil have den blødere. Men ellers, få markeret din sadelhøjde. Er I nu flere om at bruge cyklen, så kan man montere sådan en hurtigspænde, så skal man ikke have værktøj hver gang. Til de fleste Sparta, der skal man bruge en størrelse 34,9. Når du nu har fundet din højde her, så vær lige sikker på, at du får sat dit sæde lige i forhold til styr. Og du kan jo trække en snor, hvis det er. Bare sådan, så det ikke kommer til at sidde skævt der. Det er ikke så sjovt. Du kan også gøre det, at hvis du kigger hernede, der er der også en 5'er, at du løsner den her. Det kan jo være, at du synes, du sidder og ruster på sadlen, du vil have den højere op i spidsen. Du kan se, så kan du få den højere op, du kan få den længere ned. Du kan også få dit sadel længere frem og længere tilbage. Og det er altså på den her nede i bunden her. Når du skal finde dit reach, som vi kalder det, altså afstanden fra din sadel og alt det styret, der anbefaler vi, når du sidder på cyklen, du skal ikke have helt strakt arm. Lidt bøjet arm, det er den rigtige position. Nu kommer vi op til cockpit. Og her er der sådan en stillelig frempind. Og du skal løsne den her om, i siden her om. Den her med din Umbraco nummer 5. Så kan du få styret længere ned, og du kan også få det længere op. Hvis du vil have det yderligere ned her, du synes, at du sidder for højt op med skuldrene, så er du nødt til at tage ind til en cykelhandler, fordi så kan man tage de her spacer af. Men når du gør det, så skal du, det er noget, der hedder stilten. Den skal man have klippet over eller savet over. Det er ikke noget, du sådan lige selv gør, tror jeg ikke. Det er at gå ind til en cykelhandler og få det lavet på et værksted. Men her kan du i hvert fald indstille droppet, altså højden på dit styr. Når du har fundet den rigtige højde, får du strammet ordentligt til her, så det ikke er slør i den. Herefter, så tager du nummer 4, fordi nu skal du have, skal lige have komfortzonen helt på plads. Så løsner du lige her, og når du spænder den, så spænd den på kryds. Så nu skal vi finde ud af, hvordan skal de styre være? Skal det være vandret? Vil du have det lidt ned? Det er jo lidt forskelligt, hvordan man gerne vil have sit styre. Sørg for, at det bliver centreret. Der er jo nogle streger heroppe, så det er lige stor afstand imellem. Og derefter, som sagt, så spænder du den på kryds. Har du den her, så spænder du den her op. Og bagefter, så spænder du de her på kryds. Det bedste, du kan gøre, det er selvfølgelig at spænde det med moment. Det står som regel rundt omkring, hvor meget moment, det skal spændes med. Nu skal vi til at finkæmme. Vi har økonomisk håndtag her. Når du kigger herover, der er sådan en lille kapsel på. Det er et lille indhak. Der kan du lige få en skruetrækker ind. Det kan være lidt besværligt at lige få den der piffet ud. Når du får den ud. Den er her. Den har jeg nemlig taget ud på forhånd, så ikke så stor bøvl med det. Så sæt en skrue herinde. Og det er den nummer 5, tror jeg. Så kan du løsne den. Og så kan du dreje på dit håndtag her. Det her stykke her, det skal jo gerne ligge ned i håndfladen på dig her. Så du sætter simpelthen hånden her, og så indtil du siger, jamen her er det behageligt. Og så får du det skruet fast. Så skruer du den der fast, og så sætter du så dit endestykke på bagefter. Det samme er det med dit gearskift. Det skal jo være naturligt, at du starter i første gear. At du ikke skal have armen herom. Så det kan også stille på dit gearskift. Og der har du en skrue hernede i bunden. Så løsner du den her, og så kan du ændre på håndtaget her, hvordan det skal være dit gearskift. Ligesom med dine bremser. Det er i hvert fald en 5'er. Den sidder herop. Og bremserne, der anbefaler vi, at når du sidder på cyklen, så skal det være sådan, at du lige kan få to fingre ud.
Så den skal ikke sidde for højt, så du skal til at flytte din hånd for at få den op. Ligesom den ikke skal være sidde for lavt. Men den skal også være lidt i harmoni sammen med dit gearskift, så det passer sammen. Men så er det nemt for to fingre her, og de andre fingre skal du jo bruge til at holde fast i styret med. Og det gør du på begge sider. På samme måde med din computer her, den skal også være nem at indstille. Der skal du bruge dine træer. Og der sidder en skrue hernede i bunden. Du løsner, og så kan du ændre lidt positionen. Du kan få den lidt længere ind. Det er jo forskelligt, hvordan vi er. Nogle vil måske have computeren lidt længere ind, eller andre vil have den længere ud. Ligesom du kan dreje den her i den position, den skal være. Når du nu har fundet din komfortzone her, du har den rigtige sadelhøjde, og du fornemmer, at alt er spændt korrekt, så er du klar til at komme ud i cykel. Og så vil jeg bare, hvis der er rigtig god fornøjelse.